Jeg hedder Line Bødker, og jeg er medlem af menighedsrådet og frivillig i kirken. Jamen, i menighedsrådet der er vores arbejde blandt andet at godkende budgetter, balancere budgetterne, finde ud af, hvordan de penge, der kan fordeles, skal bruges i løbet af året, og så sætte det i spil. I min optik er det i hvert fald ikke det, der er det spændende at sidde og diskutere tallene, men det er det spændende at diskutere, hvordan vi skal bruge tallene. Altså, hvad skal vi bruge pengene til? Hvad vil vi gerne stå for her i Sundby? Ja, så min rolle og ansvar er jo i menighedsrådet, at vi har et overordnet ansvar for den daglige drift, så vi skal jo sørge for, at tingene kører, og det har vi selvfølgelig alle mulige, der hjælper med. Så man kan ligesom godt være med, selvom man ikke på forhånd ved noget om drift eller ledelse på den måde, fordi man er jo mange om det, og man søger hjælp der, hvor man har brug for det. Jeg vil gerne bare være med til at skabe en kirke her, hvor der er et fællesskab, så jeg prøver ligesom at få de fællesskabstanker, jeg har ind. En ting er at komme i kirken om søndagen. Det er der nogen, der ligesom forbinder med. Det er det, der er kirke. Så er der dåb og konfirmation og bryllup og sådan nogle ting, men der er også meget andet, og det er det, jeg ligesom arbejder rigtig meget med at sige, hvad er det for et fællesskab, vi kan have her, som ikke er at sidde inde om søndagen og have højmesse. Jamen altså, det er at give mening at give noget tilbage til samfundet, eller til lokalsamfundet, kan man sige her. Vores sogn, kan man sige, men det er jo ikke kun sogn, men bare lokalområdet her. At vi ligesom får skabt noget, og flere får øjnene op for, hvilket fællesskab vi kan have her. Jeg er meget bred, både i alder og man kan sige, baggrund. Men fælles er selvfølgelig, at vi gerne vil, at kirken er en aktiv medspiller i lokalsamfundet, og vi alle sammen gerne vil, at kirken har nogle tilbud, som folk kommer til. Og så er det jo forskelligt, hvilke interesser vi har, og så gør man jo det, man har lyst til der. Jamen, folk skal stille op til menighedsrådet, hvis de har lyst til at gøre en forskel i lokalsamfundet, fordi det kan man faktisk. Man kan sætte nogle projekter i gang, og man får et budget bag sig, hvor man har mulighed for at lave nogle aktiviteter og noget, som giver mening. Og det er bare en god måde at gøre det på.